Hvad filmer jeg lige nu? Nej, man kan se, at han virkelig synes, det er dejligt, det der. Han går helt i stå. I er rigtig ved at blive venner, hva'? Nå, hvor fint. Han vil gerne have et mere. Kunne godt give ham et mere. Ja, et mere, siger han. Et mere. Så ligger han. Ja, jeg kunne godt se det. Det synes han er dejligt. Han vil have mere, du. Prøv at puste ham lige så forsigtigt ind i næsen, så han kan mærke din ånde. Ja, se, det vil han gerne. Det vil han gerne. Han siger, hvad er du for en? Jeg vil gerne vide det. Nå, hvor er I nu så sammen. Nej, hvor er I nu så sammen. Ej, han kan bare så godt lide dig, skat. Nå. Han skal have flere i hvert fald. Han har slet ikke fået nok. Nå. Ej, hvor er det rørende. Ja, bare bliv ved, siger han. Nå. Han er helt skør med dig, du. Nej, hvor er han dejlig. Hvad? Hvor er du dejlig? Ja. Hvor er han blid. Det var da fantastisk. Jeg har aldrig set noget lignende. Jeg tror, du er en hestefisker, skat. Han er helt fantastisk. Jeg kom lidt væk fra hans bagben. Ikke fordi jeg tror, han gør der noget, men for en sikkerheds skyld. Musse. Musse. Jeg tror aldrig, jeg har set en hest opføre sig sådan. Jamen, man kan sige, det kan godt være, han er sky, men ikke over for dig, der. Han er da virkelig, virkelig utrolig. Ja, han vil også lige have lidt. Jamen, han er ikke så meget til det der berørt, sjovt nok. Han var ved at spise mine gummistøvler før.
Jeg tror han synes de ligner blomster. Og græs. Ja, men han er fantastisk, den brune. Ingen tvivl om det. Ingen tvivl om det. Var det ikke så længe, så skal... Jeg elsker ham. Ja, det kan jeg godt forstå. Det er